Kessler er skadet og måtte i dag opgive drømmen om at ende som den bedste. Mikkel Kessler har problemer med synet. Hans hænder, de er totalt smadret. Han kommer ikke til at vokse med. Se Mikkel Kessler i sit livskamp. The Comeback. Lørdag fra 21.20. Se også kampen på TV2 Film HD. TV2. Hele Danmarks hjemmebane.